Velkommen til Oldtidskundskab og en film om poesi, digtning på vers. Poesi har undergenrerne epos, drama, jambe, elegi, epigram, melisk poesi, igen underinddelt i monodisk, hvor bare én synger, og korlyrik, hvor flere synger. Jeg har gennemgået epos og drama i andre film. Den her film handler altså om de sidste. Genrerne inddeles efter, hvilket instrument, der akkompagnerer dem. Om det er dobbeltfløjten, eller lyren, eller ingenting. Desuden efter metrum, det vil sige den rytme, der er i verset. Rytme vil sige, hvor mange trykstærke eller tryksvage stavelser der er, om de er betonede eller ubetonede, det vil det sige på dansk. Der findes versefødder med 2 stavelser, for eksempel en jambe, eller en troké, eller en spondæ. Jampen har altså den rytme, at man siger da-dum, ligesom i banan. Trokéen, dum-da, æble. Dum-dum i spondæen, spis så. Versfødder med 3 stavelser, det er for eksempel daktylen eller anapesten. Dum-da-da, vindrue. Da-da-dum, appelsin for eksempel. I kan næsten høre på rytmen, hvad det lægger op til at indhold. For eksempel jampen. Da-dum, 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 da-dum. I kan høre, det er let. Det passer for eksempel til den genre, som hedder jampe-genren, som netop er en let, satirisk, nogle gange spottedigtning faktisk. Jampen er let. Daktylen for eksempel. Dum-da-da, dum-da-da, dum-da-da. Hvis der er 6 daktyler i træk, så har man et 6-fodsvers. Altså et vers i en linje med 6 betonede stavelser med 6 tryk. Og det lyder lidt alvorligt. Det hedder det daktyliske hexameter. Altså daktyler med 6 trykstærke stavelser. For eksempel er Homers Iliaden og Odysseen skrevet på daktyliske hexameter. Vreden gudinde besyng, som greb Pelleiden af Killøvs. Det er anderledes alvorligt end den der lette jampe, vi så før. Så på den måde inddeler man altså genrerne efter deres metrum, efter deres rytme. Jampen er altså let, passer sig til satiriske digte eller smædedigte. Ofte skrevet på jamper, kan også være et andet metrum, og altså fremsagt uden instrument. Jeg har et eksempel med her af en, der hedder Archilokos, som levede på Paros i 600-tallet. Baggrunden for den her jampe er, at han faktisk er forelsket i en pige, som hedder Neobule. Men hende kan han ikke få, og nu lægger han sig an på en anden pige. Og til hende siger han: min kære, skuff mig ikke. Lad mig komme først ind af din murkranste port til haven med dens blomsterpragt. Og det skal forstås metaforisk. Han vil gerne i seng med hende. Han vil gerne tage hendes mødom. Det er det, han vil. Og han er ganske bramfri og ærlig. Det er min kurs, det må du vide. Andre kan få Neobule for sig selv. Næh, hun er en overmoden frugt. For fed. Den unge kvindes blomst er svundet bort. Al hendes dragning er væk. Hun raser, kender ikke mere sin grænse, nu da hendes ungdom går på held. Fanden er namme den mere. Han skal sådan set forføre den her anden pige. Men han bruger altså alt sin saft og kraft på at nedgøre den her Neobule. Hvordan han mon i virkeligheden har det med hende, er nemt at se. Det er et eksempel på en jampe af Archilokos. Her har vi en mere alvorlig genre, nemlig elegien, som netop er skrevet på daktyler, som jeg nævnte før, og fremført til en dobbeltfløjte. Elegier har mere alvorlige emner, sygdom, død, politik, lovprisninger af en høj alvorlig stil. Her ser I et eksempel. Digteren Mimnamos, også fra 600-tallet, han skriver her om livets trængsler. Men når ungdommens tid har nået sit mål og er over, der er det bedre at dø straks end bevare sit liv. Mange folk ulykke bor der i sindet. For en tæres husets rigdomme hen, og ondt gør det at leve i nød.
Barnløs en anden forbliver, og svarlig længsel han nærer end efter børn, når han dør og drager ned under jord. Sindsfortærende sygdom plager en tredje. Ingen findes, som ikke fra Zeus mangefold ulykke får. Således opmuntret, ikke? Altså, man kan lige så godt bare dø, når ungdommen er over, fordi hvad venter der? Bare ulykker. Ikke? Enten så bliver man syg, eller man ser sin rigdom svinde hen, eller man skal leve barnløs. Det er alskens ulykker, som Zeus sender ind. Passende emne for en elegi i det lidt tungere metrum med daktyler. Epigrammet er den ganske korte indskrift, uden instrument, netop bare en indskrift. Sådan begynder det. Senere hen så bruges epigrammet faktisk også sådan mere frit, og kan også bruges som en slags smededækning. Eksemplet her er fra Simonides, og han skriver et mindesmærke, som rejses efter spartanerne, som falder ved Thermopylæ. Det er den her berømte situation under perserkrigen, hvor de 300 spartiater står og holder det her pas i nogle få afgørende dage, sådan så Xerxes og hele hans hær holdes ude af Grækenland lige akkurat tidsnok til, at grækerne kan nå at forskanse sig og at vinde den her perserkrig. Det er et meget, meget berømt slag, fordi de er så tapre, de ved, at de ser døden i øjnene. De ved, at de alle sammen vil dø til sidste mand. Ingen kan overleve det her. Den persiske hær er alt for overlegen. Så da de alle sammen er mejet ned, og krigen er vundet, så stiller man altså den her stele op med en indskrift, som skal hædre spartiaterne. Vandre, bring til Sparta det bud. Her ligger vi slagene, lydige mod den lov, fædrene gav os i arv. Og loven var, for Spartas vedkommende, at enten så kommer du hjem med dit skjold, så er du vundet, eller også så kommer du hjem på dit skjold, så er du faldet i kamp. Du kommer aldrig hjem uden dit skjold. Og det er det, som epigrammet altså siger. Melisk poesi, sunget poesi, enten med én stemme monodisk eller med flere som korlyrik. Emner som erotik, vin og politik er i den her genre. Det er fremført til en lyre, og eksemplet her er af Sappho. Hun er en kvinde, den eneste kvinde, som skriver i antikken. Hun lever på den ø, som hedder Lesbos, og skriver blandt andet om kærlighed til kvinder, og derfra har vi begrebet, at man er lesbisk, og kvinder elsker kvinder. I den her situation, der sidder hun og ser på en ung kvinde, som hun er forelsket i og begærer. Og hun ser på den unge mand, der sidder ved siden af hende, og hun misunder den unge mand. Lykkerig, ja guderne lig, jeg finder ham, du giver lov til at sidde nær dig, vend imod dig, lyttende til din læbes livlige vellyd. Jeget henvender sig altså til den elskede kvinde og siger, ham der sidder ved siden af dig, han betragter jeg som lykkelig, jeg som en gud, fordi han får lov til at sidde der ved siden af dig og lytte til dig. Din længselsvækkende hedelatter, hjertets banken bæver mig gennem barmen, når mit øje hastigt din skønhed møder, svigter mit mæle. Jeget beskriver, at når hun hører den anden le, så banker hendes hjerte, og når hun ser hendes skønhed, så kan hun ikke sige noget. Så meget elsker hun altså den her anden kvinde. Tungen lammes bræt som en pil, der knækkes. Lette lurer hen under huden løber. Mine øjne dummes, en brænding koger i mine ører. Den effekt, det har på hende at være så tæt på den elskede, er altså, at hun ikke kan sige noget. Hendes tunge bliver helt lam. Hun føler, at der er ild, der løber inde under huden på hende. Det svimler for hendes øjne, det suser for hendes ører. Det er altså den fysiske reaktion, hun får af at være tæt på den, hun elsker. Sveden springer ud mig af alle porer. Kroppen ryster, og som et græs, jeg blegner. Alt mit ydre falmer, som havde døden rørt ved mit hjerte. Sådan beskriver Sappho forelskelsen. Det her, det er stor poesi. Romerne elskede det. En digter som Catul har Lesbia som en figur i sin digtning, netop med reference til Sappho. Platon kalder Sappho for den 10. muse. Det er også et eksempel lige her på, hvordan oversættelse faktisk også er en slags fortolkning. Det her er jo oprindeligt skrevet på oldgræsk og er oversat af en, der hedder Thøger Larsen, der også selv er digter.
Og I kan høre på blandt andet alle iterationerne, bogstavrimene, hvordan det her er kunst i sig selv, altså er mere end oversættelse. Og det er altså monodisk. Her har vi et eksempel på korlyrik. Korlyrik kan også fremføres til lyre, men også til en dobbeltfløjte og også til begge dele. Nogle gange altså sunget af et helt kor. Det er mindre personligt selvfølgelig end det monodiske. Og det er mere sådan samfundsorienteret og kollektivt, trækker på myter og på sådan fælles koder. Meget berømt er digteren Pindar, som skriver nogle sejrsdigte til nogen, der har vundet ved forskellige lege, for eksempel de olympiske. Og der trækker han netop på fælles gods. Løn for ved kransen du vandt af den gyldne oliven højt, jeg forkynder nu fryd for det land, hvor din slægt lokrende bor, fjernt bag solnedgangsskyernes driven. Muser, følg dermed til fest, jeg kan love jer let, ej skal I der se et folk uden lov eller ret. Sådan lyder teksten, og det er altså henvendt til den unge mand, som har vundet denne her pris. Han har fået en olivenkrans, men hans slægt og hele hans land, hans bystat, bliver også taget med ind og forlenes, altså med den status, som der ligger i at vinde ved en af de panhellenske lege. Og det her er altså så eksempel på korlyrikken, og det her var filmen om den græske poesi.